Hello guys, my name is Atos, and thanks for the day. We have another video, and this time it is a tour of a grand collection of CSGO aids. Now, while on the topic of aids, I've put on some Swedish music. Enjoy, bitch. Der er to alle, en fed 6'eren og en ned af det. Jeg skyder ham. To, og jeg fik begge to. En jungle og en fire. Fuck, jeg er død. Okay, jeg er skidt. Ah, oh, fuck, den kan se mig. Ej. Jeg blander hotspot. En CT, ja. Prøv at holde os rigtig med. Ja. Han pusher mellemkød? Ja, det gør han også. Sidste. Jeg fik to HS igennem smokes, mens jeg løb begge gange. Nej. Det snakker jeg. Highlight. En død. En død. En port. Jeg er væk. Ja, ja, ja. Jeg smukker selv af. Han sidder morfar. Han er jo pæren riffle. Morfar, slisk. Du har ikke bundet, der er morfar. Han skåber. Tæt. Jeg kører op til stærk. Ja. Tag det ind. Jeg skyder ham igennem her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ramte ham. Jeg ramte ham med en portspot. What? Hvor synes jeg, ikke smukt der. Lol, vi tænkte lige præcis det samme. Og det samme igen! What the fuck? Jeg smukker mig selv one way. Jeg flasher alt her. Flasher flisken. Alarm har klædet dig. Jeg har stadig en på. Død pæt. 3-4 stykker. De kan krydse noget. Jeg kommer til at spille bag for langt. Er de alle tre op? Nej. En død. De kører op side nu. Ja, måske en side, jeg ved. Og jeg fik ham. Seeing as I don't have any more clips of CSGO aids, enjoy a few clips of me and my teammates playing CSGO golf. It is always pretty aids to play with my teammates, so that's why I think it's okay. Oh, Emil, det var godt timet. Nej! Oh, okay, jeg troede lige. Love is a matter of distance. Oh, NATO suffix! Oh, det gør jeg, gør jeg. Jeg får en match på Tinder. Nice. Vi sidder lige og spiller, hallo. Fokuser eller andet. Åh, ja. Oh, du er den sygeste. Åh, oh, bliv der, bliv der. Hvem er det, der skubber til folk? Ja, jeg overvejede det også til at starte med, men det er så ikke helt muligt. Den ligger derovre. Oh, nej, bliv, ja. Ja, nu kommer I sikkert at skyde min bold væk. Åh, oh, det var sat med tæt på. Nu ligger du foran mig, din fucking idiot. Ja, så... Nej, så den her bane er skæv! Og det virker bare! Ej, hold op! What the fuck? Der er sådan nogle hvide ting! Jeg ligger herovre nu. Det her, det hjælper mig overhovedet ikke. Ej! Ej! Det er snart. Jeg vil sige selv udenom det der. Ej! Ej! Ej. Og nu har jeg bare tabt på grund af det. Nu har jeg tabt på grund af det. Det bedste i verden, mand. Vi skal give op nu, NATO. Du kan ikke klare det. Jo, jeg har et forsøg. Jeg skal få 9 på det her. Men det er seriøst svært. Ej, hvor er I dårligt. Ej, det er seriøst. Det her, det er umuligt. Du fucker så, du skyder alt for hårdt. Ja, det tror jeg også. Fordi jeg sagde det, så skyder du alt. Åh! Oh! Okay,